Kære Vibeke Drewsen Bach, du er en blandt cirka 50 millioner mennesker på planeten Jorden, som i disse år modtager et brev fra vores rejsebureau. Fordi du er særlig udvalgt. Du er særlig udvalgt til at tage på den absolut sværeste rejse af alle i vores rejsekategorier, nemlig rejsen, der går hele vejen fra jorden og til månen. Jeg arbejder på at fremme bevidstheden om, hvor meget der egentlig er at gøre godt med, selvom vi får en demenssygdom. Hvor meget blomstring vi andre faktisk kan bidrage til, hvis vi altså forstår fænomenet demens, og hvis vi ved, hvad der skal til, og stå sammen om det. Jeg bliver sgu da bange. Jeg har ikke lyst til det der. Jeg er slet ikke så rodet, som det var bare noget, de tror. Og Jørgen han siger, søster skat, ved du hvad, de har lavet en rejseportal til dig. De har lavet en rejseportal, som skal være god for dig. Find dit CPR-nummer, siger han. Og jeg kigger på ham. Ja, du ved, din sygesikring, dit fødselsdag. Du er jo fødselsdag mange gange, skat. Hvis jeg har det, så kan du vel også huske det, siger jeg. Men det kan han ikke. Ja, det er typisk dig, siger jeg så. Det er typisk dig. Så står man der, og så skal du bare have en til at tabe ansigt igen. Så skat, find det gule kort, siger han. Hvorfor sagde du ikke bare det med det samme, siger jeg? Hvorfor sagde du ikke bare, ved du hvad, skat, find det gule kort? Så kunne jeg lige have vidst det lige med det samme. Men nej, kan du ikke lige tage dit sygesikringsbevis, dit CPR-nummer? Hvem fanden kan huske sådan nogle ting, når man er på den her rejse? Ved at deltage her i dag har jeg fået øje på og fået opløst, hvad der foregår inde i et menneske med demens hoved. Det er mega svært at forstå, hvad det foregår der. Men Vibeke har formået at få os med på rejsen ved også at komme ind i hjernen på den sygdomsramte. Det har jeg fået rigtig meget ud af. Jeg kan sige, at jeg har selv været pårørende til min ægtefælle, havde demens. Og jeg har til tider været helt rundt på gulvet. Ikke forstået, hvad der var, der foregik. Tænkt, altså, nu rabler det, og det rabler også for mig. Jeg var magtesløs. Men havde jeg hørt Vibeke på et meget tidligere tidspunkt, så havde jeg været med på rejsen. Og det er det, Vibeke hun har formidlet for mig i dag. Plante smil og plante solskin. Vibeke er et fantastisk menneske. Vibeke er idealist. Hun er lidt en missionær. Hun er visionær. Hun er fantastisk. Plante smil og plante solskin. Hun er bare dejlig.